I hele Roskilde Kommune summer det af Grønland i april måned. Roskilde Kommune har valgt i samarbejde med Nortalik at lave en kulturfestival Inuit nu. Og der kan man så rundt i byen se mange forskellige ting, og derfor er vi nu taget ud til Musikon, hvor vi skal se, hvad de kan få ud af feltsten. Så jeg skal tale med Gert Hansen og med Erik, der er leder af Musikons her. Hvorfor har I valgt at gå med i den her festival? Ja, vi har jo kaldt vores del af projektet her for skulpturdialog. Og det er fordi, vi vil godt møde den grønlandske kultur, eller inuitkulturen, gennem kunsten. Så derfor har vi arrangeret en workshop, hvor vi har bedt Gert Otto Hansen om at komme og vise, hvordan man arbejder med et gammelt håndværk. Og kunstnerne, som deltager i workshoppen, vil jo godt prøve det gamle håndværk i et nyt og mere nutidigt formsprog. Så den kombination bliver rigtig spændende, at få det gamle og det nye til at mødes, plus Norddanmark og Syddanmark mødes her. Hvordan forløber sådan en workshop? Jamen, den kører i en uges tid, hvor kunstnerne vælger sig en sten ud, når de kommer, og så går de så ellers i gang med, nogen ved på forhånd, hvad det skal blive til, andre gør som Gert fortæller om, at man tager udgangspunkt i stenen og prøver at få stenens sjæl ud af, så man går i samarbejde med stenen, kan man sige. Og så kommer der en eller anden overraskende figur ud, som kunstneren ikke vidste, da de startede. Ja, og Gert, du har så givet tilsavn at være med her. Hvorfor har du det? På grund af, at der er noget kaldt til mig, at jeg skal med i Roskilde Festival i Inuit nu, så siger jeg ja, mange tak, at de er inviteret på mig, så jeg kan ikke sige nej, så kommer jeg her, og så udstiller man mine værk. Men den største, jeg skal også lave noget workshop her i byen med musikums malerkunstnerne. Hvordan er det at arbejde med de sten? Sten er meget, meget, meget godt. Det er ikke tunge sager, men det er meget, meget let til at arbejde. De kan ridses med neglelinje fra. Vi bruger alt muligt material fra søm til fil. Hvor findes de på Grønland? I Grønland kan man finde, når man er heldig, kan man finde meget. Men dem her fedtsten, som vi bruger nu, de er fra Norge, som Erik har handlet i Tyskland. Så er det dem her, de er meget store, dejlige fedtsten med mange nuancer. Andre med hårdhed. Når du selv arbejder med den, hvad er det så for skulptur, du laver? De er I min egne øje, eller i min fantasi, laver jeg flest af med ansigter, og så jeg prøver, man lærer hver gang, hvad man skal gang en gang. På grund af, at jeg begyndte først i 98'erne, og så jeg lærer i disse 10 år, hvordan jeg kan gøre. Altid er der nyt. Det vil sige, du ved ikke, når du starter, hvad det skal blive til? Nej, jeg er heller ikke tegner, men når jeg begynder at ødelægge den her, som jeg kalder, så kommer det i skulptur. Så kan jeg sige, hvordan den kan blive til. Hvordan er dit forhold til den sten? Nu har jeg før arbejdet i granit, så i starten synes jeg, at den var meget blød at arbejde. Den gav lidt for meget efter, men til gengæld åbner den op for nye muligheder, for at man kan formgive på en anden måde, når den er så blød. Når du laver kunst, hvad er det så, du arbejder med? Jeg maler, jeg laver skulpturer i forskellige materialer, og jeg laver landartsprojekter. Jeg er grafiker også, så jeg har egentlig mange områder at arbejde på. Så skulpturen er ikke ny for mig, men det er ikke meget, jeg har lavet i fedtsten før. Hvordan er dit forhold til Grønland? Jeg har desværre ikke været deroppe endnu, men jeg glæder mig meget til at besøge Gert den dag. Han er meget velkommen. Hvor mange er der så med i den her workshop? Vi er 15 stykker. Hvad laver de? Jamen, det er jo meget, meget, meget forskelligt. Altså, nogen har lavet en tegning af det på forhånd og ved nøjagtigt, hvad det skal ende med, som jeg sagde før. Og andre, lad stenen afgøre, hvor de arbejder hen. Gert, er der forskel på stenene?
Ja, det er lidt forskel. Det er mange nuancer. De er forskellige. De kommer ind på, hvor stor den, andre, hvor lille var den. Men dem her, der er forskellige, fitsten, de har. Og alle dem her, alle fitsens kunstnere, som prøver, de er unikke, de laver. De bestemmer selv, hvad det bliver til, på grund af, jeg kan ikke bare bestemme, de har selv stemt idéer. Nu står du med en der. Hvad vil du sige om den? Ja, det er et afskær fra et større stykke. Men sådan nogle smider vi jo ikke ud, fordi de kan blive til små, sjove figurer af forskellige slags. Men her kan man se, at den her sten, den er meget regulær. Der er ikke nogen granitnister i eller noget som helst. Så den er forholdsvis nem at arbejde i. Nogle af stenene er hårde, og der skal knokles noget mere med dem, og de kan være genstridige, så de ikke vil det, som kunstneren vil. Men der er jo mange forskellige farver, og først når de bliver poleret op, kan man se, om de bliver grønne, eller sorte, eller rødlige i det. Hvis man nu vil lave en stor skulptur, der skal stå ude, skal man så vælge en bestemt sten? Nej, det behøver man ikke, på grund af, det kan man også, men de skal selv finde ud af, hvad den kan blive den til. For eksempel, hvis man vil lave en hel isbjørn, så skal man finde en hel, ikke helt sort, men den skal være hvide af den her farvensfarve. Nu står du med den lille sten der, så kunne man jo lave en eller anden lille ting, man kunne have inde. Ja, altså der er jo mange, der laver små figurer til at sætte i vinduet, eller der er også nogen, der laver smykker af dem, altså, så man kan lave ganske små bitte ting af dem. Jeg først startede her på Musicon for et år siden og startede med at male, og da så det her det tilbød sig, så vil jeg sige, at det var en unik chance for ligesom at prøve at udvide det at male til at være, også at være skulptør, måske. Og det har åbnet nogle nye... nye veje for mig i hvert fald. Så har du den feltsten. Hvad er det så, du laver? Jamen, jeg er en af dem, som laver det, hvad stenen den byder. Ja. Og det vil sige, når man føler på stenen og mærker på stenen på den måde, så kan man mærke formerne. Og så former stenen sig ligesom, når man sliber, og så former den sig efter hænderne. Og at det så er blevet til et ansigt, det er jo så unikt. Hvad sliber du med? Altså, jeg sliber med sandpapir helt fra for meget groft, og så mindre og mindre, så det helt bliver fuldstændig helt tyndt, ikke? Så man slutter med at polere, og så bruger man så bivoks til at polere den fuldstændig helt op med. Så min er slet ikke færdig endnu. Men vil det sige, at du er nået til det resultat med det ansigt, bare ved at stå og slibe med et stykke sandpapir? Jeg startede med at bruge file, grove file, og så mindre file, ligesom man bruger med sandpapiret, mindre og mindre. Og til sidst så går man over til at slibe med det grove. Ja, så det er kun, jeg har ikke nogen idé om, hvad det skulle være. Det er udsprunget af ved at føle på figuren, som han har lært mig, vores grønlandske ven her. Når jeg ser den, hvis jeg bare kom forbi, så vil jeg tænke, det er jo marmor. Ja. Jeg har aldrig arbejdet med fedtsten før, men jeg ved, at når jeg er helt færdig med den, så kommer den til at lave et skær, så man føler, man kan kigge igennem den. Men det er fedtsten. Det er bare en form for fedtsten, ikke? Men den er meget blød, denne her, hvor andre fedtsten er meget hårde, ikke? Ja. Hvor meget skal du arbejde på den endnu, tror du, før den er færdig? Altså, jeg synes jo, da jeg kom her i morges, at nu skulle jeg bare lige lave finishen, men så startede jeg faktisk forfra med det grove sandpapir igen. Men jeg synes, den er ved at være der nu. Hvordan skal den så placeres, når den nu er færdig til? Altså, jeg havde forestillet mig, at den skulle måske op på et podie, og hvor jeg så sætter et lys her foran, så lyset laver og giver skæret. Fordi min sten, har jo ikke en meget mørk og en meget lys nuance. Så derfor vil lyset vil lave noget skær ind i stenen, ikke? Nu står du ved en sten. Hvad er det så for en sten, du har valgt? Jeg har valgt en sten, der var lidt mørk i det. En mellemting. Den er en mellemting mellem, altså lidt blød og lidt hård.
begge dele. Ikke? Det er jo forskelligt, hvordan de er i hårdheden og blødheden, stenene. Da du skulle til at starte, havde du da på forhånd bestemt, hvad du ville have lave af stenen? Nej, det havde jeg ikke. Jeg valgte ud fra min intuition, tog den sten, jeg nu tog, og så gik jeg i gang og tænkte, hvad kan den her sten nu fortælle mig? Og hvad kunne den så fortælle dig? Ja, men den kunne fortælle mig noget om Grønland, og jeg synes, at jeg blev meget inspireret af inuiternes periode på Grønland. Da du så gik i gang, hvad gjorde du så? Ja, så brugte jeg lidt stemmejern, og jeg brugte fil, grove file og finere file og sandpapir til sidst her i forskellige hårdhedsgrader. Hvad er du så nået frem til nu? Ja, nu er jeg så nået frem til, at det er et inuit hoved, og det har to sider. Det er nærmest et janus hoved, kan man sige. Kan du prøve at vise os det? Ja, det kan du tro, jeg kan. Du kan se her, har jeg jo den ene side af hovedet, og jeg har en jernplade derinde med en pind i, og det er så meningen, at hovedet skal sættes ned over der, sådan, så det kan stå, og man kan gå fra forskellige vinkler og se hovedet. Hvor meget mangler du at slibe endnu? En hel del, for det skal jo blive helt blankt, lidt mørkt og blankt i det. Og hvad så? Så skal det have voks til sidst. Så har jeg en lille rund sten, som jeg har købt op på Grønland, hvor der er rubiner i. Og den skal jeg så have sat i på øjet her. Det vil jeg lime på der. Erik, hvad skal du have ud af den sten der? Jeg kunne godt tænke mig at lave en figur, som illustrerer tiden. Så derfor laver jeg en sten, som forvandler sig alt efter, hvilken vinkel man ser den fra. Selve strukturen i den der sten, er den ikke lidt speciel? Altså, den kommer nok til at virke noget grovere end de andres, fordi jeg vil nok ikke puste den med sandpapir. Jeg vil efterlade redskabernes spor i den, så jeg er jo vant til at arbejde i granit, så derfor kan jeg godt lide det lidt grovere. Hvis nu du tager saven, er det også en måde at skabe kunst på? Ja, det, i høj grad. Altså, saven laver nogle mere reelle snit frem for de små stemmejern, ikke? Så. Men det giver også en helt anden overflade. Man kan se strukturen. Ja, det er det. Hvis den bliver poleret op, så kan man jo så fornemme stenens indre struktur med forskellige farver og nuancer. Ja. Hvordan er du blevet inspireret af Grønland? Altså, mit udgangspunkt er jo meget menneskene, der bor i landet. Jeg har mødt en del grønlændere, og igennem dem er jeg blevet fascineret af det sted, de kommer fra. Ikke? Så som sagt har jeg jo ikke set det endnu, men jeg glæder mig meget til at komme derop. Hvorfor har du valgt at gå med i den her workshop? Det er simpelthen ren af nysgerrighed, bare for at prøve at arbejde i sådan noget sten her, som er rimelig blødt og hurtigt at arbejde med, fordi jeg kan bedst lide, når det går hurtigt. Hvad laver du ellers, når du arbejder med kunst? Jeg maler, ja, og har gjort det i noget 10 år. Hvad er dit forhold til Grønland? Ikke andet end, jeg altid ønsker mig at komme tur til Grønland. Jeg har ikke været det endnu. Min datter, hun har været det med udveksling til Nordsjælland for mange år siden, så det er stadigvæk et ønske, jeg håber bliver opfyldt på et eller andet tidspunkt. Men vi skal høre lidt om det fine arbejde der. Den sten, du valgte, hvordan var den? Jamen, den var noget større, end den er lige nu her, for jeg startede med at skære den til med en fugtsvans, og det gik rimelig hurtigt, og så kunne jeg gå i gang med det, som jeg havde lyst til at lave. Og jeg vidste fra starten af, hvad det var, det skulle være. Så jeg havde ikke nogen problemer sådan med at stå og finde ud af, hvad der kom ud af det. Fordi jeg var nødt til at forme stenen efter det, som jeg skulle bruge den til. Og hvad skal du så bruge den til? Jamen, jeg skal i gang med det allersværeste nu her. Tror jeg nok, det er, at jeg skal have skåret en rist ned igennem her. Og så skal jeg have lagt et stykke glas i. Og det er sådan et stykke glas, der skal stikkes ned igennem her. Og det skal så opfange lyset og sende det ned i hjerterummet, som er det hernede. Og det er sådan en meditationssten, som jeg vil forære min kone.
Nu de figurer, du har lavet på den, kan du ikke lige fortælle os lidt om det? Jo, det er, det kan jeg godt. Det er altså, vi har styrken her, det er en isbjørn, hovedet af en isbjørn. Og vi har det sunde her, det er et æble. Og vi har det glade ansigt her. Det er, jamen det er jo bare, at det går godt, eller man har lyst til at leve livet. Og der er kommet lidt støv på. Og jamen ellers er det sådan set lyset, der er det vigtigste her. Hvad med den hånd? Hånden, jamen det er taknemmelighed. Så det er taknemmelighed. Så, jeg vil godt. Det er ting, der ligger til grund for den her. Jeg vil godt lige have et par ord om farven, fordi jeg kan jo se, at der er meget forskel. Ja, altså nu min hende, der står ved siden af, den er jo helt lys, altså, og stenene er forskellige alle sammen. Din sten er jo mørkegrøn. Hvorfor er den blevet sådan? Altså, det var jeg faktisk ikke klar over, da jeg startede på den. Det er først, når man begynder at slibe den ind, og den bliver sådan rigtig glat. Og jo mere glat den bliver, jo mere farve kommer der frem. Og så til sidst, så får den lidt polish og olie, og sliver lidt på den igen, og sådan, så kommer den rigtige farve frem. Fordi da jeg startede, der er den jo, ja, der var den bare sådan grå i det. Hvad har du så valgt at lave ud af stenen? Jamen, jeg tog simpelthen en sten, som jeg gerne vil have, altså i farvemæssigt, at det omkring grå og sort. Og så prøvede jeg bare at mærke på den, og hvad jeg kunne få ud af den, og det blev så to figurer. To mennesker, og op for oven, så blev der nærmest et hoved af en elefant. Jeg har været i Afrika, så jeg tror, det er det, der har spillet lidt ind i os. Det vil sige, at du vidste ikke sådan på forhånd, hvad du ville lave? Overhovedet ikke. Det gjorde jeg ikke. Det kommer bare, og det gør det også, når jeg maler. Hvordan, hvor meget mangler du på den endnu? Nu har den jo en. Den er jo grå. Der er jo stor farvevariation. Ja. Jeg håber på, når jeg polerer den op, at menneskerne her, de bliver lidt mørkere, mere hen i det sorte. Sådan så det er en kombination af sort og grå. Er der noget på den anden side, vi skal se, eller er det kun de to mennesker? Der er to mennesker, så er der elefanthuen, eller hovedet heroppe for oven, ikke? Og så har jeg et lille menneske, der stritter frem her også. Og det, som der er planen, det er, at elefantsnablen, den går lidt ned her, og bliver faktisk til et ansigt med to øjne. Og resten skal stå i råt. Jeg elsker sådan noget råt nu også. Altså en kombination? Ja, det er det. Annette, hvad har du valgt at lave af din sten? Jeg har lavet en fod, og det er et rent traumeskulptur over min kæreste, som har smadret sin hæl. Og når den er helt færdig, så kommer det så til at stikke sådan nogle rustne søm ud og ind her på kryds og tværs. Og den kommer så også op på en jernsokkel. Også med en skrue op i hælen, ikke? Så, og efter det uheld, han havde, jamen, så var der også min lille hund, der brækkede benet, og også fik en skrue og en stift i. Så de er begge to fyldt med skruer. Så jeg prøver at arbejde det her traume ud. Det vil sige, at du bearbejder din sorg, kan man næsten. Ja, det ja. Altså. Det var bare ligesom, altså også stenen, den, da vi skulle vælge sten, jamen der var ligesom, jeg havde det her i tankerne, at jeg skulle lave den her fod. Er du ved at være færdig med den, eller skal den poleres? Nej, den skal lige poleres lidt. Den skal have lidt voks, og så er den ellers færdig. Hvordan har du fået lyst til at være med til den her workshop? Jamen det er noget med at prøve at arbejde sådan noget som det her, der er lidt blødt. Jeg arbejder normalt i keramik, men det her, det er noget, det er næsten lige så blødt. Næsten. Hvordan er dit forhold til Grønland? Mit Grønland er mest de menneskelige dimensioner, og har fulgt historien igennem de år, jeg har levet faktisk, og fulgt med i, hvordan det grønlandske befolkning lever. Ja. Nu har du valgt at lave den der frø af enfeldtsten. Hvordan har du grebet den sag an? Altså, der går man ud og ser så på et stykke sten, og så siger man, okay, den indeholder det og det, det kan jeg godt få frem. Ja. Og så begynder man. Ja. Og hvad gør du så? Så sliber jeg og polerer. Ja. Og trækker op, hvor jeg kan se, der må det gerne være groft, der må det gerne være blank, og så giver det olie til sidst. Ja, men det er nyt for mig at arbejde det her materiale. Ja, men det er sjovt. Vidste du på forhånd, hvad du ville lave? Ja, det vidste jeg, da jeg så stenen.
Ja, det er det, der er vigtigt. Nu er din sten jo hvid. Ja. Det er jo det, der er så fascinerende. Der er meget forskel. Ja. Jeg kan bedst lide det her. Jeg kan bedst lide det lyse, for det bliver lidt gennemskinneligt efterhånden, og så kan man lave nogle sådan forskellige ting, slippe ud, sådan så kommer der lidt lysskær frem, og det gør altså, figuren bliver lidt spændende. Jamen, det synes jeg er meget spændende og meget inspirerende med sådan en sten her, fordi som sagt, jeg har aldrig arbejdet med sådan en sten før, så jeg aner ikke det her. Den er jo mere blød, end jeg havde troet, så det er jo bare at skære i den, men man skal jo hele tiden huske på, hvis først du har skåret noget af, så kan du ikke sætte noget på igen. Så må du lave en ny ting. Så det er det, så bliver det lavet om til noget andet, ikke? Så må det bare være, men det synes jeg er meget spændende. Se ligesom på, hvordan stenen er, og så, hvad hedder det, og så har jeg ligesom, der var en næse, og så begyndte der, og så fået nogle øjnene frem, og så skægget hernede, og så fået vendt et øre om, så. Vidste du på forhånd, hvad du ville lave? Ja, jeg vidste godt, at jeg ville lave en maske. Hvad betyder det for dig at have fået lov at arbejde med den sten der? Det betyder rigtig, rigtig meget. Jeg har været højt op at flyve i alle de her dage, og synes, det er så vidunderligt. Ja. Og det inspirerer mig også til min malerkunst. Det kan jeg mærke. Det betyder da det, at jeg har fået lov at prøve noget andet, end det, jeg ellers normalt går og arbejder med. Så det har været rigtig spændende på den måde. Det har været rigtig sjovt, og det har været en god arbejdsproces. Og vi er meget, meget trætte, fordi vi er ude hele dagen jo, så vi sover godt om natten. Jamen altså, det er jo en ny dimension, jeg har taget hul på, ikke? At få lov at være med til sådan noget her på dette sted, det synes jeg er herligt. Det betyder rigtig meget. Altså, det er en ny udtryksform. Man laver lær eller skulptur, lærskulptur og stenstøjskulptur og maler og sådan noget, så det har jeg ikke prøvet før. Det er rigtig sjovt. Men jeg har en idé om, at jeg skal helt klart til Grønland. Det har jeg helt sikkert, fordi jeg synes, Grønland, efter de er blevet selvstændige, er det et meget glemt landsdel. Og der sker så mange ting deroppe, som vi har fået at vide af vores kunstlærer, så, som vi slet ikke vidste. Der har været orkaner, der har været vandstandene er rykket 3 meter. Der er så mange ting, vi ikke ved om Grønland, så jeg skal helt klart til Grønland, og jeg skal have nogle fedtsten med hjem, hvis jeg må, for flyveren. De er jo ret tunge. Det har jo sat skub i mine rejseplaner. Det har det jo, ikke? Og jeg tror ikke, der går et år, før jeg har været deroppe igen.